Informeters kernekompetence er medieovervågning. Vi overvåger og analyserer effekten af virksomheders kommunikation på tværs af rigtig mange medier. Vi dækker print, web, radio, tv og sociale medier i Danmark, Norden og også internationalt. Markedet for medieovervågning er under meget stor forandring. Groft sagt går vi fra at levere artikelklip en gang om dagen til at vi i dag kan give realtidsindsigter til vores kunder ud på laptops eller på de mobile platforme, som kunden nu engang anvender i en given situation. I bund og grund går vi fra at være en oversigtsbaseret virksomhed til at levere indsigter til vores kunder. Sådan populært sagt, så er det fra en mail i inboxen hver morgen til nu at levere indsigter i, hvad der foregår i mediebilledet. Og det vil sige, at vi bevæger os fra at være noget fra kommunikationsafdelingen og pressemedarbejderen til nu at sidde på direktionsgangen og være med til at understøtte de strategiske beslutninger, der skal være i forhold til det, som mediebilledet lægger pres på virksomheder. Der, hvor vi er på vej hen som virksomhed, det er jo selvfølgelig at bruge teknologi til at understøtte det, som vi nu kan. Det vil sige, med udgangspunkt i machine learning og kunstig intelligens, kan vi simpelthen give endnu dybere indsigter i, hvad der foregår, og være med til at forudsige, hvad der sker, i stedet for bare at fortælle, hvad der er sket. Mediebilledet er under meget stor forandring. Det øger kompleksiteten for vores kunder i forhold til at få overblik og indblik i deres kommunikation på tværs af rigtig mange medier. Det stiller nogle store krav til Informedia i forhold til produktudvikling og brug af teknologi på en smart måde, både i forhold til vores produkter, men også i forhold til vores interne processer. Så innovation er i den grad kommet i højsædet i Informedia. I dag skal medieovervågning modtages på en hel masse forskellige platforme og på en hel masse forskellige tidspunkter. Så det tester vi af i forhold til vores kunder. Så udvikler vi prototyper, som passer til, og så får vi kunderne ind, tester de prototyper af, inden vi overhovedet sætter udviklingen i gang. På den måde er vi sikre på, at vi kommer ud på markedet med det helt rigtige produkt. Informedia er midt i en digital transformation, som sigter på at folde vores nye mission ud, Insight for Impact, som basalt set betyder, at vi skal levere indsigter og handlekraft til vores kunder. Udrulningen af vores nye strategi er i fuld gang. Vi har allerede set de første resultater af den, og det styrker os klart i troen på, at vi er på rette vej.